Velkommen til Finn Rasmussen. Tak for det, Tone. Jeg kan høre, at jeg kan se, at du har annonceret mit Pesha-Kusha-indslag her som sådan et muntert indslag. Glæden ved at cykle. Og det er også en del af budskabet, men det er anderledes alvorligt end som så. Det er simpelthen nødvendigheden af at cykle, vil jeg sige. Så vi kører på, ja. Min dagsorden er, mit emne det er cyklisme, og jeg vil fremme cyklisme her i Frederikshavn. Jeg vil argumentere for nødvendigheden af, at vi bevæger os mere, øger den fysiske aktivitet, f.eks. ved at cykle. Og jeg vil gerne have hjælp til at italesætte den lokale cykelkultur, som på mange måder er bemærkelsesværdig. Og det vil jeg, fordi, som der står her, at cyklen er en simpel løsning på nogle af verdens komplicerede problemer. Både for så vidt angår fysisk inaktivitet, men også miljøproblemer. Og en af de mest effektive indsatser, man kan gøre for at afhjælpe miljøproblemer, det er faktisk at tage sin cykel ned til brugsen hver dag, i stedet for at starte bilen. Her nordpå, der har vi mange problemer og udfordringer. Tre af dem ser I her. Fysisk inaktivitet, røg, støj og møg. Lidt mere neutralt kaldet miljø. Og så hvad vi skal leve af om 10-15 år. For så vidt angår den fysiske inaktivitet, så kan I se, hvad der er sket her. Altså over tid. Søvnen er så godt som uændret, men ellers så har vi fået hjælp til alle de andre gøremål. Altså fritid, beskæftigelse, transport og husholdning, der får vi hjælp af teknik og elektronik. Og det er for så vidt godt nok. Problemet er bare, at vi ikke bevæger os nok, og det dør vi faktisk af. Det her er mænd og kvinder, antal mænd og kvinder, der dør af forskellige risikofaktorer. Øverst rygning, som vi kan se. Flest mænd dør af rygning, så kommer kvinderne. Men på tredje pladsen kommer fysisk inaktivitet. Over 4.000 døde hvert år på grund af fysisk inaktivitet. Det svarer til 7-8% af alle dødsfald, faktisk. Fysisk inaktive, de dør 5-6 år før andre, altså før fysisk aktive. Og de står for 100.000 årlige hospitalsindlæggelser. Sidst men ikke mindst, så får de faktisk 8-10 års dårligt liv, inden de dør. På bundlinjen betyder det faktisk, at vi har et mere forbrug i sundhedsvæsenet på 3 milliarder kroner i runde tal. Så sparer vi lidt, fordi nogen dør før tid. Og nettoudgiften er 2,8 milliarder. Det var der jo en klog engelsk premierminister, der havde set allerede for 100 år siden. Han sagde, hvis ikke du har tid til motion nu, så skal du afsætte tid til sygdom senere. Og det mener jeg, at man bør udbygge ved at sige, at man skal jo også have penge og kræfter til at være syg. Og det får vi jo ikke, som vi lige kunne se før. Hvad er det så, der virker? Jo, altså man skal være fysisk aktiv, enten af moderat eller høj intensitet. Voksne skal være det 30 minutter om dagen, og børn skal være det 60 minutter om dagen. Og man må gerne dele den fysiske aktivitet op i mindre intervaller. Og så er det gode regel, det er jo mere intensitet, og jo højere puls, jo bedre er det. Moderat fysisk intensitet, det er, hvis man får øget puls og vejrtrækning, man er stadigvæk i stand til at føre en samtale. Det kan være cykel, det kan være gang, det kan være havearbejde. Høj intensitet, så mister man pusten, når man begynder at svede, og man kan ikke føre en fornuftig samtale. I Norge, der har de faktisk regnet på det her, og den samfundsmæssige gevinst har de beregnet til henholdsvis knap 13 og 25,5 kroner for cykling og gang per kilometer. Og herhjemme har Københavns Kommune beregnet, at hvis man flytter trafik fra biler over til cykler, så er der faktisk sparet 3 kroner per kilometer. Ham her kender I måske. Han er ikke tynget, hans humør er ikke tynget af vægten. Men hvis man er syg, så har man faktisk kun et ønske, det er at blive rask. Hvis man som os, de fleste af os, er rørige og raske, så kan vi have mange ønsker og drømme. Den næste problemstilling, det er forbrug af fossile brændstoffer, eller hvad det hedder, altså opbrugelige brændstoffer. Det er et problem, og vi er nødt til at finde andre måder at transportere os på. Det kan på de korte ture være cykling.
Det er et problem, fordi der kommer noget ud af udstødningsrøret på de her biler her. Noget af det er direkte farligt, sundhedsskadeligt at få ind i kroppen. Andet er indirekte farligt, for eksempel som CO2, som jo nedbryder ozonlaget over kloden her, og jo faktisk truer med at efterlade os som kyllinger i en grillovn. I kan ikke se, hvad der står. I skal bare tro på, hvad jeg siger. Det her, det viser, hvor meget borgere i 47 forskellige danske byer, de cyklede imellem 93 og 96. Frederikshavn ligger som den anden øverste, så kommer Skagen som den anden øverste, og Frederikshavn som den tredje øverste. Vi cykler stadigvæk rigtig meget. Det her, det er nyere tal fra 2004-2006. Vi cykler rigtig meget, som I kan se øverst deroppe, den grønne farve. Jo mere grøn, jo flere cykelture aflægges der. Og det er faktisk en fordel, fordi hvis der er mange cyklister et sted, så er det nemmere at få flere. Det her, det er en af forklaringerne på, hvorfor der er mange cyklister. Det handler, som i så mange andre livs forhold, det handler om økonomi. Det handler om adgang til bil. I Frederikshavn og i Skagen, der har vi få biler, så vi er nødt til at transportere os enten med bus, på cykel eller på knaller. Det her er så måske noget af det, vi kan leve af. Det viser turismeomsætningen i Danmark. Den stærke grønne farve er høj turismeomsætning. Og vi har rigtig mange naturting at byde på. Det her er så et anderledes trist kort. Det viser andelen af cykelturister, altså som set i forhold til den samlede mængde turister. Og det viser, at der er plads til forbedringer. Altså de fleste cykelturister findes i Region Syddanmark, de færreste i Nordjylland. Der er altså mulighed for at gøre noget. Og jeg beder om hjælp til at sætte ord og billeder på og udvikle den lokale cykelkultur. Jeg vil gerne have hjælp til at få nogen op, så vi kan få nogle flere cykelturister. Og hvis der er nogen af jer, der har bud på det, så kontakt mig på den her e-mailadresse. Og jeg lægger nogle A4 ark på bordene. I kan også gå ind på den Facebook-side, der hedder, og det er meget sexet, du cykler rundt i mine tanker. Der kan I dele alle jeres gode idéer og billeder ind. Tak for det.